Hej YouTube. Der kommer lige en lille kanalupdate her. Der er ikke blevet lagt video i lang tid. Det beklager jeg. Hvad hedder sådan noget? Der kommer nye videoer op snart, regner jeg med, når jeg kommer hjem til min mor. På grund af nettet herhjemme med min far nede i Tyskland, det er ikke særlig skarpt. Der bliver nok meget sådan noget med Counter-Strike Source og noget WZ, tror jeg. Nej, nok ikke så meget WZ. Måske. Nu ser vi. Og det kan være, at jeg kommer med noget. Altså, jeg tror, jeg vil begynde at lave nogle videoer, hvor jeg rager rimelig meget. Fordi at jeg er god til at rage. Så kunne I ikke lige skrive en kommentar med nogle fede spil, I synes, der kunne være fede, jeg begyndte at spille, altså som er gratis helst. Altså, de må godt koste penge, men bare ikke sådan noget 10 euro og alt muligt pis. Så hvis I vil det, så vil det være super. Og hvis I ser med, kan I så ikke lige skrive en kommentar også. Det ville være super fedt. See you soon, Calcune.